Kære natteravne, så er vi her igen på folkemøde, og natteravne, de er selvfølgelig til stede for at gøre opmærksom på det utrolig vigtige arbejde, I gør. Tusind tak for, at I tager de gule jakker på, går ud i nattelivet og beskytter vores unge. Vi er så glade for jeres arbejde. Tak skal I have.